Hvordan kommer coronavirusen til at have indflydelse på dit datingliv? Det er egentlig et ret godt spørgsmål, fordi er der nogle ændringer, som du ligesom skal justere på hist og her? Er det en god eller en dårlig situation for dig? Det er selvfølgelig nok en dårlig, men du kan altså også godt få noget godt ud af det. Det er jo nok mest en dårlig situation, men nu hvor vi alligevel er i en dårlig situation, så kan du lige så godt få det bedste ud af det. Der er nogle forskellige ændringer i datingverdenen lige pt. Under den her forbaskede coronavirus. Og derfor så er der altså også nogle ændringer, som du burde overveje. Der er nogle forskellige ændringer i datingverdenen lige nu, på grund af den her forbaskede coronavirus, som du helt sikkert også selv har opdaget og mærket til. Og derfor så er der altså også nogle ændringer, som du virkelig burde overveje, når det kommer til dit datingliv. Og du kan faktisk lige så godt få det bedste ud af coronatiden, og det kan du faktisk gøre ved at forbedre din online datingprofil. Om det så er på Tinder, eller på Happn, eller på Hinge, eller på Du, eller hvor det nu er. Vil du høre hvordan, så skal du virkelig blive hængende, og blive specielt hængende, fordi jeg har altså også valgt at give en stor rabat på mit Tinder fotoshoot, så du altså kan få optimeret din profil nu. Hej og velkommen til den her lidt specielle video, som jeg egentlig laver mest på grund af coronakrisen her. Mit navn er Christian, jeg er datingcoach, og jeg er Tinderfotograf, og jeg har hjemmesiden af Box of Matches og YouTube-kanalen her, som du måske sidder på lige nu, af samme navn. Og det er altså her, jeg ligesom hjælper dig med at få bedre resultater i dit datingliv. Som jeg sagde, så vil jeg rigtig gerne snakke om, hvad du faktisk kan gøre for ligesom at få det bedste ud af den her ellers lidt sørgelige coronakrise. Fordi det er jo en krise, og du skal sgu passe på ikke at gå ud unødvendigt. Og alt det her, som du sikkert har hørt en masse om fra myndighederne, og det vil jeg altså ikke snakke om. Det har du nyhederne til. Fordi det vi jo desværre ser, der sker rundt omkring i verden, det er jo restauranter og bar og natklubber og kaffebar og generelt egentlig det meste, de lukker jo på grund af den her forbaskede virus. Og hvad er det så egentlig, vi ser, der sker, når folk de kan gå ud og i stedet for at blive hjemme? Det der sker, det er, at folk de faktisk stadig har brug for den her og vil have de her sociale interaktioner med andre mennesker. Men når man ikke rigtig kan gå ud for at få det mere, så går man online. Og det gælder altså også specielt i online datingverdenen. Og det er faktisk specielt på de her aftener, hvor folk de gerne normalt vil være taget ud i byen for at drikke og feste osv. Altså torsdag, fredag, lørdag, måske også lidt søndag. Hvor folk faktisk er mere på dating-apps, ligesom Tinder og Happn osv. I starten af coronakrisen, der gik kurven for brug af dating-apps faktisk lidt nedad i starten. Men jo længere tid der faktisk går, jo flere kommer der faktisk online, fordi man netop søger de her sociale interaktioner. Men man søger virkelig at få kontakt til andre mennesker, i og med at vi skal blive så meget hjemme. Og det gælder altså også at søge efter dates. Så hvad tror du så, du skal gøre nu i den her coronatid? Du skal selvfølgelig også være på de online dating apps, fordi generelt så er folk stadig komfortable med at mødes en til en. For eksempel mænd. Her vil jeg så også lige sige, husk nu at bruge din sund fornuft. Jeg vil ikke anbefale, jeg vil heller ikke fraråde at tage på date lige nu. Lyt til, hvad regeringen og myndighederne anbefaler og siger omkring det her med at mødes socialt. Men altså, uanset om du ikke vil tage på date lige nu, så kan du stadigvæk godt bruge coronatiden sådan ret fornuftigt med hensyn til dating. I hvert fald med at forberede dig. Fordi med hensyn til at optimere din profil og starte en masse gode samtaler op på diverse dating-apps, så kan du faktisk få en masse aftaler i bogen og eventuelt til senere, når coronakrisen er sådan drevet lidt mere over. Og apropos optimering af din profil, så er det faktisk lige præcis nu, at du ligesom kan blive forårsklar med dine datingbilleder og bruge al den her måske ekstra tid, fritid, du har fået derhjemme, og så det her ret lækre vejr, vi har for tiden, til at få skudt nogle nye og fede billeder. Og derfor så er jeg selvfølgelig, som jeg snakkede om tidligere, valgt at give rabat på et Tinder-shoot til de første 5 personer, der skriver ud til mig og booker et Tinder-fotoshoot. Og du kan altså se mere om et Tinder-fotoshoot op i den her video. Men som sagt, det er altså de første 5, der skriver til mig, som får rabat på et Tinder-shoot. Så prisen normalt er den 3.000, men nu er det kun 2.500 for et Tinder-shoot. Skriv til mig i en lynende fart. Det er kun de første 5. Så hvad gør du så? Du smider mig en mail på contact@boxofmatches.com. Skriv, du har set den her video, og du gerne vil have et Tinder-fotoshoot med rabat. Men er vel lidt jysk, ikke også? Og ja, hvis du har en kammerat, der måske også trænger til at få nogle nye Tinder-billeder eller veninde, hiv ham eller hende med, og så får vi opsat et skide sjovt og hyggeligt shoot lige nu. Fordi spørgsmålet her, det er jo så, hvorfor er det lige nu, at du egentlig bør optimere din profil med rigtig, rigtig gode billeder? Det er faktisk ganske simpelt, fordi lige nu, der går kvinderne overhovedet ikke lige så meget ud, som de gjorde før. Faktisk så går de forhåbentlig slet ikke ud lige nu. Og hvad sker der så, når de ikke kan møde mænd ude i det virkelige liv? Så går de online for at møde mænd. Og det kan jo for eksempel være på Tinder og Happn og så videre. Og hvad for nogle mænd vil de gerne møde? De vil rigtig gerne møde mænd af lige så høj kvalitet, som de plejer at møde. Og de mænd, de finder mest tiltrækkende. Og hvis du før har set nogle af mine videoer her på kanalen, så ved du også godt lidt om, hvordan du faktisk kan udstråle høj kvalitet og fremstille dig selv rigtig, rigtig godt på dating apps. Og så ved du altså også udmærket godt, at den måde, du gør det allerbedst på, det er igennem at have rigtig gode og flotte
datingbilleder. Og det er jo præcis det, jeg kan hjælpe dig med. Så gør mig en tjeneste. Find telefonen frem lige nu. Den var herover. Åbn din dating-app. Og så tag lige et kig på dine billeder. Kig lige igennem, og så spørg dig selv, jamen, er de her billeder helt i tip-top? Altså, kunne du gøre det bedre? Er de virkelig, virkelig gode af dig? Ser du godt ud på alle sammen? Eller har du selfies? Det er jo en stor killer. Ingen selfies. Eller har du billeder i dårligt lys eller i dårlig opløsning? Eller andet, som du slet ikke burde have på din profil? Så slet dem og smid en mail på contact@boxofmatches.com, så får vi booket et fotoshoot til dig med det samme. Fordi du kan lige så godt udnytte tiden og udnytte det her rigtig, rigtig gode vejr. Og du kan også, jamen, måske, så trænger du alligevel til nogle nye opdaterede billeder. Fordi dine billeder, de vil være rimelig gamle. Det er altså nu. Og hvis du så faktisk er i tvivl om din profil egentlig er god nok, så tag et screenshot af den, og så send den afsted til mig, og så laver jeg altså en gratis videoanalyse af din profil, hvor jeg sidder og optager en lille video, hvor jeg går din profil igennem, og så sender den tilbage til dig med et forslag til, hvordan den kunne optimeres. Fordi i og med, at der kommer mange flere kvinder online, så er det jo præcis dit job at sørge for, at du egentlig har en rigtig, rigtig god profil, for ligesom at fange deres opmærksomhed. Fordi på den her måde, der får du langt flere og bedre matches, og derfor så kan du starte en masse samtaler op. For husk nu på, de fleste kvinder, forhåbentlig, er hjemme det meste af tiden under den her coronakrise. Det gælder selvfølgelig også mænd, men altså alle er hjemme, og derfor så sker der en masse ting online. Fordi det, der egentlig sker, det er, at vi begynder faktisk at blive sådan en smule de-socialized, fordi vi møder ikke særlig mange mennesker i vores hverdag, når vi bare sidder herhjemme. Og derfor så kan man godt blive sådan lidt urolig og irriteret, og man har virkelig brug for at socialisere noget mere. Og hvad gør folk så? Jamen, de søger online på sociale medier og dating-apps osv. Du kan for eksempel prøve at se, hvordan internetudbyder, de melder, at internetforbruget det faktisk boomer. Folk er i hjemmekarantæne, folk de arbejder hjemmefra, folk de kan ikke rigtig gå ud. Altså, det er jo helt vanvittigt, så mange der er online. Og det er også derfor for eksempel streamingtjenester som Netflix, de bevidst skruer ned for kvaliteten af streamet video. Ligesom YouTube, de faktisk også skruer ned for kvaliteten, for ellers bliver internettet belastet alt for meget. Så der er rigtig mange beviser for, at der er mange folk online. Og det kommer altså også kun til at stige, jo længere vi kommer ind i krisen, desværre. Fordi vi vil stadigvæk have kontakt til andre mennesker, og folk er det modsatte køn. Det ligger bare så dybt i vores natur, og det kommer altså til at stikke helt af på et tidspunkt. Og det her, det betyder altså også, at der aldrig nogensinde har været flere kvinder online på dating-apps før, end der nu. Og så siger jeg lige en gang til, hvad betyder det? Det betyder, at du bliver simpelthen til at have styr på din dating-profil. Nu mere end aldrig nogensinde før. Men som jeg også sagde, så er der altså rigtig, rigtig mange kvinder, der måske ikke er så glade for at mødes lige nu. Og det er jo også helt forståeligt, og når den her krise den raser, som den gør. Og måske også ret fornuftigt. Så spørgsmålet er, hvad gør du så? For det første, selvfølgelig, sørg for, at din profil er optimeret med de rigtige billeder og den rigtige bio. Du kan se min video, min nyeste video heroppe, om hvordan du laver en effektiv dating-app bio. Og nej, lad være med at skrive karantæne og chill i din bio eller som åbningsbesked. Det er plat, det er lidt dumt, og den er overbrugt allerede. Åbningsbeskedmæssigt, der er det sådan stadig lidt samme, men forskellen nu, det er faktisk, at du kan jo også bruge coronakrisen som tema i din åbningsbesked, og for eksempel spørge ind til, hvordan hun klarer krisen bedst, og hvordan hun selvfølgelig har været nede og hamster en masse køkkenruller og toiletpapir og gær nede i supermarkederne, så hun har nok til 5 år. Du må bare være lidt kreativ. Det du så skal gøre, når du så har matchet med dem, det er at få dem sådan relativt hurtigt ud af den der dating-app og få hende over på Instagram, eller Messenger, eller WhatsApp, eller SMS, eller røgsignal, eller hvad fanden du nu end bruger, ikke også? Forskellen fra før coronakrisen til nu, det er, at du har langt mere tid til at skrive med hende, og hun har langt mere tid til at skrive med dig. Ulempen, det er så, ulempen er så også, at jeg garanterer for, at hun skriver helt sikkert med mange flere mænd end før, fordi igen, hun vil godt have de her sociale interaktioner, så derfor vil du gerne have hende af den her dating-app, fordi du kan lynhurtigt blive tabt i mængden af beskeder, hun får ind. Så få hende over på noget SMS, eller noget Instagram, eller noget Facebook Messenger. Men som sagt, så har hun langt mere tid til at skrive med dig. Og det kan godt være, hun ikke lige har lyst til at mødes lige nu, men derfor så kan I stadig bruge tiden til ligesom at opbygge et forhold, hvis man kan kalde det over texting. Eller I kan tage en virtuel Skype-date. Og det er også præcis derfor, at det er virkelig, virkelig vigtigt, at du netop får opdateret din profil. Fordi nu hvor hun virkelig godt ved, at hun har meget tid til at skrive, så vil hun også være endnu mere kredsen med, hvem hun ligesom matcher med og skriver med. Fordi hun gider altså ikke bruge og spille en masse tid på at skrive med en fyr, hvis han ikke er særlig spændende, hvis han ikke ser særlig godt ud, hvis han ikke ser særlig spændende ud. Giver det mening? Så det er altså ikke for sjovt, at jeg siger det her med, at du hele tiden skal have gode billeder. Det er fandeme vigtigt. Fordi det her med, kvinderne vil specielt nu have en mand, som de har det sjovt med, så de kan skrive lange samtaler med i lang tid. Og hvordan vurderer hun så det bedst muligt ud fra din profil, hvis den er god og fangende selvfølgelig med flotte billeder. Så kan du måske også overveje, at du kan sådan skrive lidt mere
flydende hverdagssnak. I kan snakke om, hvad I har lavet i løbet af dagen, fordi hun nu mangler den her normale menneskelige interaktion i hverdagen. Men det kan I altså først, når I har matchet, og når I har skrevet i lang tid sammen. I skal lige lære hende lidt at kende, før det giver mening at begynde at spørge ind til hverdagen. Alright, men husk det nu, rabatpris til de første 5, der skriver til mig og booker et Tinder shoot. Og du kan altså også finde et link til det under videoen hernede i videobeskrivelsen, hvis du ser videoen på YouTube. Og igen, eller så er mailen contact@boxofmatches.com. Så ja, lige nu, vi er sgu i en krise med coronavirusen, så sørg nu for at tage det seriøst og pas på dig selv og pas på alle andre derude. Hvor længe krisen kommer til at vare, det er der sgu ikke rigtig nogen, der ved, desværre. Så husk nu at vaske grabberne og husk at holde afstand, når du er ude. Det er eddermame vigtigt. Folk, de tager det overhovedet ikke seriøst nok. Og husk nu lige at bruge 5'eren op på øverste etage. Fordi så kommer vi alle sammen meget, meget nemmere igennem den her krise. Alright, det var altså alt for mig den her gang, guys. Vi ses i næste video.